Så er det Amagerfællet her, dækket af is og sne. Hej alle sammen, så blev det juleaftens dag. Så jeg ønsker jer alle sammen en rigtig glædelig jul derude, og selvfølgelig også et lykkebringende nytår. I skal nok få en video og en beretning fra mig inden nytåret. Kommer lige fra arbejde nu her. Ja, jeg har været på arbejde juleaften, men vi sluttede af kl. 3. Så der er jo stadig lyst nu her uden dør, så det er dejligt. Nu skal jeg hjem og holde juleaften med familien, så det ser jeg frem til. Og så er der rigtig mange gode ting i vælten her, både for juledagene og det nye år, der kommer lige inden længe, 2022. Så rigtig, rigtig godt nytår og glædelig jul derude alle sammen. Det nye broadcasting-system her, emergency broadcasting og aktiveringen, hele klargørelsen af quantum-systemet, og det alle sammen. Jeg tror, det er lige om hjørnet. Det er i vælten i hvert fald. Så nu må vi se, hvad Trump og alle de andre, de hvide hatte og så videre, hvad de har i vente til os. Det bliver rigtig interessant, det her. Så det bliver nogle skønne juledage, og så er det dejligt, at man har nogle fridage her også hele weekenden igennem. Det trænger vi til at holde lidt fri. Og så mødes jeg jo med frihedskæmperne her igen, inden der er gået et par dage, ikke sandt? Så vi julehygger, vi holder lysfest og informations- og kærlighedsstrøm. Det er det, der skal til. Frihed for Danmark. Så er det julestemning. Vi er lige ved at lave en kop te her. Det er juletræet henover. Og far, han er lige så fræk, tror jeg ikke, han... Eller skulle du have en vidir? Wow. Så ligner vi ved en skovbørn her, efter det ligger dernede. Hvad siger du, Så ligner vi ved en skovbørn her bagefter.